Hun er lækker. God patter. God røv. Og så den krop. Hvem er det nu, vi snakker om? Hvem er det nu, vi snakker om? Jeg ser Pernille. Nå. Du vil gerne vide, hvorfor jeg ikke spørger hende, eller snakke med hende. Hvorfor? Det er fordi, jeg ikke vil være sammen med hende. En ting er, at jeg kan sidde og sige, at Pia er fuldstændig lækker, at jeg vil dø for hende. Altså, jeg ville gerne dø for Pernille, hvis det var. Mest fordi jeg gerne vil dø uden grund. Men, nu skal hvad fanden var det nu, jeg vil sige? Jo, men bare fordi jeg vil dø for dem, og det vil sige, at jeg elsker dem, og jeg kan lide dem, og synes, de er lækre og sidde der. Nej, ikke den der igen. Så betyder det ikke noget, hvis jeg kommer sammen med dem. Kill you! Ja. Jeg ved også, at det forhold, jeg har med Melissa nu, det holder ikke så længe. En lidelig pige som hende, og en lidelig dreng som mig. Og vi er begge to pik, og hun vil være pik, og jeg vil være Ja, du er pik, og hun er fisse, ja. Hun vil være pik, og jeg vil være fisse, og patter, og kysse, og vi begge to kysse, og snæve, og alle mulige forskellige ting. Men vi ser jo altså hinanden. Jeg har været sammen med en, to gange siden vi kom sammen.